小段一听为你工作解压。Og så ser jeg snubbel. Og så kan jeg bare pege lige op, ikke? Oh fuck. Ja. Det er så godt. Det er skimt nok for en god dokumentar, hvad det her. Du har ikke forstået ham lige på hørende eller andet? Er du okay?
Ja. Du er ikke vredt om på foden? Lidt, men ikke... Alarmerende. Er du sikker? Det bliver i hvert fald god til at gå herfra. Sidste her var mange par. Max, vi er lige ved en kvarter forsinket. Ja. Hvad er der sket? Jeg skulle lige kende på ved doktormanden. Ja, det var sgu da ikke så godt. Jeg var lige nede. Og det tidspunkt, du var nede på, det var sgu i mudder. Ja. Sådan er det. Må vi prøve at se, om nu hedder målet bare gennemføre. Ja. Vi går efter målstregen. Det er fuld hold til det. Kom nu, Mickey! Ja, jeg tænker også. Jeg er konfiskeret lige før. Ja, nu lige det. Det tager jeg simpelthen ikke. Ej, så har jeg ikke mål til at komme til vand. Så tager vi sit 10 armbøjninger, hvis man går udenom. Det var højt! Vi skal ikke hede sig. Kommer tilbage og bare sådan, åh! Det kan ikke være det. Jeg tror godt, jeg kunne lave trinene. Ja, nej, men det skal du ikke. Så kom hoppet. Ja, nej, nej, og så kommer du ned og får det der. Og det er anden gang, jeg skal ned og lande på den, ikke? Nej, nej, nej. Det er blevet lige bag mig. Okay. Og han laver den her, han kan bare ikke lave den. Altså, ned og kravle, eller hvad? Kom nu, Mickey. Nå, ja, henover. Ja, det er jo en del af deres militære forhandlingsbanje. Og det var ikke bare minder derfra, hvor jeg bare stod og lavede præcis den samme som Mickey. Hvor man kom op på den første del? Nej. Ja. Nej, det gør jeg ikke, det der. Jeg kan huske, den premierlånderen, da vi fik den interesseret, han løb det på, hvor han var med til VM i militærløb der. Hvad skal det her? Op og ned. Ah, så må man vel skøjte ned på nu. Det er sgu ingen skam i. Så fik jeg ved, hvor 10 armbånd i min snackbar. Jeg tænker, vi tager den bare på røven nedover. Så kommer til at se så elegant ud, ikke? Kan man det? Ja, det kan sgu godt være. Det var den nemmeste måde egentlig. Ja, det ved jeg heller ikke lige, hvad de har tænkt sig her. Om det... Nej, det er ikke nemt. Nej, nu har jeg kravlet op af den her fire gange. Den må vi næste gøre det ud for en gang. Altså, der er jo ikke noget... Jamen, jeg tænker, jeg kan ikke glide på den jo. Jeg ved sgu da ikke lige, hvad man har tænkt sig her. Jeg havde regnet med, at vi skulle... To hjerner, de må kunne finde en løsning. Ja, jeg skal ikke lige hjemskudde den. Fordi at hvis man lægger sig ned på den og laver sig, du ved, med et ben opover, så sidder jeg bare fast. Så er det for meget friktion. Hvis man går på den, det er også lidt vold. Og hvis man går på den og skvatter, så er det bedst farligt. Jamen kan du ikke bare hænge ud af en dovendyr eller et eller andet, der kravler ned? Det er det, der jeg prøvede at... Det virker retarderet. Ja, lige præcis. Og så er det simpelthen for meget friktion. Ja, det kan også godt være, at vi skal vende. Vi er også ved at prøve at regne ud. Den har jeg ikke lige gennemskuddet nu. Det er jo der, man skulle holde sig. Altså, skal man løbe sådan her, den vej? Jamen, det virker jo. Det er vildt fedt. Er man i stedet, har en god idé? Løb. Det er fodbold, håb og håb. Sådan. Go, René. Go, René. Det her, det bliver sådan her. Det er sandt, det er det, jeg har prøvet. Den, Okay, jeg tror, at jeg siger tak, nej, det er en, vi går forbi. Ja, men vi gør lige sådan her, gør vi ikke det, og så...
i fællesskab, så vi er enige om, at den klarer vi sabel godt, drenge. Pissegodt arbejde. Hold kæft, mand. Hestesko hører ned eller et eller andet. Tror jeg, der er folk i køen, seriøst. Jeg tror sådan, det er hver gang, ikke? Der var lige 30-40 sekunder forsinkningstid. Åh, det tror jeg ikke. Ikke med. Lige over se, hvad der sker på den anden side. Nå, det forstår jeg simpelthen ikke. Nej. Ja, men det plejer det at være. Ja, så tænker man ikke over, det er koldt jo. Nej, det er rigtigt. Åh, ja. Skidt, det er koldt, ja. Skal vi ikke gøre det? Vi tager dem i enden, Kasper. Spændende. Der er mange måder at komme ud af vinduet på, kan jeg godt se. Det er lidt det måde. Hovedet først, det smager en koldbøl, eller hvad? Ja, jeg synes, det var en skidtak. Nå. Med et stort hul lige der. Hvis du giver mig din mail, så har jeg det på video. Så er du sgu da. Lige vil du søge. Vi henter sgu da folk. Det gør vi da. Altså, det er jo vildt nok. Helt ned på skjul af, og så kan man se, at han kommer kravlende op af den her. Og så øj, det bliver godt det der. Det var svagt til en mand, der ligger ned. Nej, prøv at høre, det er gode kameravinkler, du. Jamen, det er spørgsmålet i produktionen, den skal være i orden. Det ligner jo, jeg ikke kan, altså. Jeg er bare færdig. Og så ser vi ham bare, hvordan han spurter ned igen. På røven.
lige bruge noget vand. Lige til at skylle nogle fingre. Effekt igen. Produktionsværdien er tårnhøj. Vi har haft et kæmpe budget til det her. Skål. De har holdt publikum på afstand, så populære er de her Mandelhamsløbere. Og vi har fået Max Simonsen og Kasper Fischer top. Cool team. Nu med skum og mudder det hele. Oh, sådan der. Så er vi godt. Det er vi selv. Ja, det gør jeg den her også. Så er det kun det guld. Vi fik også guld der. Så er det kun det guld. Føler vi.